Altså, velkommen til den her video. I dag skal jeg lige smage på en hel masse forskellige stykker slik. Det første det er det her hjerteting. Og jeg skal rate det fra 1 til 10 på slik, der smager. Okay. Her er det første. Nej, okay. Bare lige grund til det slik. Det grund af det fredag. Hvad skal jeg rate det? Rater 6 ud af 10. Næste er simpelthen den her ting. Ej. Ej. Kun 2. Næste er der jordbær. Smager ikke af noget. Altså. Fire. Nu skal jeg smage en klassiker. Vingummi. Det er en klassiker. 8 ud af 10. Med en mango. Den smager okay. Ja, det er alt for den her video. Husk at like og subscribe til kanalen. Hej hej.